Hej YouTube. Nu vil vi lave en stor fyrværkeritest. Vi starter med fatamorgana bomberør fra T. Hansen. Det var fatamorgana. Nu er det et symfoni bomberør fra Harald Nyborg, jeg vil teste. Det var symfoni. Nu har vi en Stevens Klint 3. Det var Stevens Klint 3. Nu har vi en Stevens Klint 8. Som jeg vil teste. Og det var en Stevens Klint nummer 8. Så har vi en Fondager. Fondager, som ikke var specielt god. Nu har jeg en stjerneblink for Bygma, tror jeg det er. Tak fordi I så med, YouTube. Jeg håber I kunne lide min store fyrværkeritest. Vi ses!